Hej. Vi har så snakket om gasudvikling af natron, og vi har før øvelsen, så har vi fundet ud af noget om reagensglasen og sådan noget. Vi tog cirka et gram natron afvejet. Så puttede vi det så i et reagensglas, fandt en prop med huller, satte det hele opstillingen op. Så opvarmede vi en bundsbrænder i et stinkskab og udvælgede så gas derved. Da vi så stillede af, så bankede vi lidt på glas, så vi sørgede for at det sidste kom ud, og så målte vi det så. I teori der brugte vi idealgasloven P gange V lige med N gange R gange T, og reaktionsskemaet det er så 2 NaHCO3 bliver til NaCO3 og H2O plus og så sådan noget CO2. Teoretisk beregning af gasvolumen skete så ved volumen lige med N gange R gange T delt med P, tryk, og hvor V det er volumen i liter, P det er tryk i bar, T det er temperatur, Kelvin, R det er gaskonstanten, som er 0,0831, og L gange bar gange mol gange Kelvin, som så er inden det er så stofmængden. Den har vi så sat ind sådan her, 0, mol gange 1,5 bar. Så vi har så regnet ud, at volumen var 141,7 ml. Vores hypotese var så, at ved opvarmning af som ville blive dannet over 150 ml CO2. Det vil slangen og reagensglas være mindst 10% af den fylde, der vil komme i målgas efter opvarmning. Og det passer nogenlunde. Som jeg sagde før, så udførte vi ved at putte gram natron og putte målgas. Resultatet så før var så, at der var 32 ml luft, og efterstødet var der 190 ml CO2 efterstødet. Det er altså med natron. Det er altså hvad vi har fået uden med natron. Jeg har fået 29 ml CO2 og 31 ml CO2. Og det tager vi så ved at luftudvidelsen så på 2 meter, så vi tager fra, og det, så samlet får vi så, at det er 156 ml. Den teoretiske værdi var 141,7 ml, den praktiske værdi var så 156 ml. Den praktiske værdi er højere end den teoretiske, det vil sige, at vi har fået natron til det ud som mere end den teoretiske burde. Og afvigelse det er så på 10,09%. Vores fejlkilder kan være, at slangens opvarmning kan påvirke gastemperaturen, vi ikke gentog forsøget flere gange. Men vi har jo ikke fast opvarmet tid sat af til afbrænding. Vores afmål af natron var ikke præcis. Men vores konklusion har været, at vores resultatmål ikke passer med den teoretiske udregning. Vi har fundet ud af, at 1 kg natron udleder ca. 156 ml gas under opvarmning. Og vores kilder er så øvelsesvejledning, vores lærer og basisk C.